Katja, kan du starte med at fortælle, hvorfor du er kommet til åbningen af Kims Outlet? Vi synes, det kunne være spændende at komme og se, hvad der var for noget. Og hvad forventer du af åbningen her? Det ved jeg sgu ikke helt. Nogle gode tilbud, tror jeg. Og hvad synes du om, at der nu er sådan et outlet her i byen, så man kan komme ned og købe chips på tilbud? Jeg synes, det er godt. En god idé, de har fået. Nu kommer jeg ikke til at blive nyt, da jeg bor i Jylland. Men det er fint nok. Håber du så på, at der åbner et outlet i nærheden af, hvor du bor? Ja, det kunne da være godt nok. Hvorfor er du kommet til åbningen af Kims Outlet? Jamen, jeg vil se, hvad det var for noget, og finde ud af, hvad der var for nogle tilbud. Og så, jeg har hørt noget om, at ham Jørgen, han kommer lidt senere. Så det vil jeg da lige prøve at se, om jeg kunne snappe lidt af også. Og nu nævner du jo selv, at Jørgen, han kommer her senere, men hvad forventer du ellers af åbningen her? Jamen, jeg forventer jo nogle gode tilbud, og det kan man jo næsten se, jeg har fundet. Så ja, det er nok deromkring. Og hvad synes du om, at der nu er sådan en chips-outlet her i byen? Altså, jeg kan se, at du har jo selv tre kasser, du kommer med i hånden her. Jamen, jeg synes jo, jeg kan jo ikke lægge skjul på, det er lidt fedt. Nu er jeg jo generelt glad for chips, og ja, det er nok ikke nogen skade, at der kommer sådan en, tænker jeg. Tak skal du have, Daniel, og god åbning til dig. Mike, kan du fortælle om, hvorfor du er kommet til Kims Outlet? Ja, det var på grund af, at de har så gode tilbud. Der er jo en kasse for 50 kroner, og hvem vil ikke gerne have nogle chips? Jeg var da snart 18 år, så det er jo perfekt. Og hvad forventer du af åbningen her? Jeg forventer, at Jørgen han kommer og præsenterer det rigtig godt. At det bliver en god åbning, at det ikke bliver udsolgt for hurtigt. Jeg vil også gerne nå at have noget. Og hvad synes du om, at der nu er kommet sådan en outlet her i byen? Altså, jeg synes, det er sjovt, at de laver et chips outlet, Kims Outlet, fordi det er den første i Danmark, der er det med chips, at de har lavet en outlet om. Så det synes jeg er meget sjovt, og så synes jeg, det er spændende, at de prøver noget nyt, at de ikke har noget, som ikke har prøvet før. Så. Tak skal du have, og du må have god fornøjelse. Goddag alle sammen, og velkommen til. Det her er vores seneste nye tiltag inden for bæredygtighed. For 2 måneder siden, der åbnede vi vores webshop, og i dag åbner vi outlet-butikken. Vi har inden for bæredygtighed fokus på madspild og reducerende. Derfor har I dag mulighed for her at købe vores produkter, som datomæssigt stadigvæk naturligvis er helt intakte og gode at spise, men som vi ikke kan afsætte via vores traditionelle afsætningskanaler. Så velkommen til. Tak fordi I supporter os. Håber I nyder dagen. Får nogle pommer og hører musik. Kommer ind og ser butikken. Tak sidst, men ikke mindst, til de medarbejdere, der har fået stå i spidsen for at etablere det her. Så køb en masse varer. Hyg jer. Thank you.
Kim, kan du starte med at fortælle, hvad ideen er med jeres nye Kims Outlet her? Jamen det er jo egentlig, at vi ønsker at være mere bæredygtige i vores tilgang til markedet. Og så har vi valgt at sætte fokus på madspild denne her gang. Og for 2 måneder siden, der lancerede vi så vores webshop, og den har vi så fulgt op i dag med at åbne vores outletbutik, hvor vi giver vores forbrugere mulighed for at købe varer, som stadigvæk er spiselige i forhold til sidste dato, men som vi ikke kan afsætte via vores normale distributions- og afsætningskanaler. Og hvorfor lige Odense? Det er nærheden til vores fabrik i Søndersø. Det giver god mening, at så har vi søgt den største by i nærheden af det. Så det er logistikmæssige årsager. Og hvad tænker du så om, at der er så mange mennesker, der er dukket op her i dag? Jamen, det er vi rigtig stolte af. Altså, de medarbejdere, som har været med til at etablere det her, de har gjort et rigtig stort stykke arbejde, og der er ingen tvivl om, de sover godt i nat. Dels at spændingen er udløst, og at det er gået rigtig godt, men også at den hype, der har været omkring det, det er fedt at se. Det er dejligt. Og hvad tror du så, at odenseanerne de vil få ud af det her outlet i fremtiden? Altså, jeg håber da, at vi kan være med til at give lidt humør og til at give lidt kundestrøm hernede i det område. Odense har jo gennem lang tid satset meget på havneområdet. Så det håber jeg, vi kan være med til at give et vores bidrag til lidt god humor og hygge. Og nu hvor der er så mange mennesker, altså tror I så, at det er en mulighed, at der åbner outlets op i andre danske byer? Altså det er ikke vores kernekompetence at være detaljister, det vil jeg godt have lov til at sige. Men det er jo klart, at vi vil se tiden an, bliver der taget godt imod det her tiltag for vores forbrugere. Hænger det sammen for os at forsøge at komme af med vores madspild på den her måde? Og hvis det er positivt, så er det klart, at så vil der kigge den vej. Men det er for tidligt at sige noget om endnu. Kim, tak skal du have for det hele, og nyd nu åbningen. Tak skal du have. Det er også der takker.
Space, som jeg startede i 2011 på Frederiksberg. I 2014 åbnede jeg så på Østerbro, og i 18 på Aarhus, og nu skulle jeg også være på Aarhus. Og da muligheden så åbnede op for, at jeg kunne komme ind her i Brands Klæderfabrik, så kunne jeg jo ikke andet end at skynde mig og sige ja, for det passer bare rigtig godt til os. Der er så meget charme, der er meget kreativitet hernede. Unge mennesker, studenter, der er sådan på grafen, kunstnerne. Og så det at komme ind i en så gammel bygning, det har altid været. Og lige den her bygning, den er faktisk lavet til, at de bedste vævere, de dygtigste vævere, de sad her. Der er brændt på mig eksisteret. Så i Creative Space, der maler man på kæmmet. Man kommer simpelthen ind, og så vælger man imellem 300 forskellige stykker kæmmet, som er forglødet. Det vil sige, at det er blevet brændt en gang. Så har vi 90 farver, som man kan vælge imellem. Og så sidder man simpelthen og maler i et par timer. Og når man så er færdig, så glaserer og brænder vi det, og så kommer man og henter det præcis en uge efter. Altså, vi har jo champagne i dag, fordi vi åbner. Så der kommer også lige noget mad om lidt, og vi har jo inviteret hele Fyn. Så det er jo ikke til at vide, hvor mange der kommer, men vi håber, at der kommer nogen, der siger hej. Normalt, når man sidder her, så har vi drikkevarer. Vi har altså en café, hvor man kan vælge mellem forskellige barista-kaffe og varm chokolade, chai, saft og sådan nogle ting. Ja. Man må ikke spise herinde, fordi det er rå keramik, og mad har det ikke så godt tøj. Så det holder vi helt ude fra. Hvem erfarer du, der kommer og er en del af Creative Space? Det gør jeg. Der er ikke en måde, fordi det er for alle. Altså, babyerne kommer og får lavet fodaftryk. Når du kan holde på en pensel, så kan du male. Så sidder forældrene og drejer posen, og så sidder baby eller den lille der og streger. Og så kører det jo bare hele vejen op. Altså, den ældste kunde, jeg har haft, var 101. Og hun var der med sine oldebørn, børnebørn, børn. Okay. Så det er for alle. Ja. Og det er bare en rigtig dejlig ting at sidde. Du tømmer hjernen. Du sidder og fokuserer så meget på det, du har mellem hænderne. Du glemmer mulermænder og... Ja. En eller anden, der gik over på rødt og råbte af dig. Man bliver simpelthen tvunget til at fokusere. Og det er jo en af de ting, som der virkelig er et behov for i dag. Og det har der faktisk været med. Ja. Jeg er lidt nysgerrig, fordi jeg vidste jo slet ikke, at vi havde fået fat i indhaven, eller hjernen bag Creative Space. Hvad har du af baggrund for det? Hvordan startede du det op? Jamen, jeg har boet i USA i knap 7 år, indtil jeg blev gravid, så blev jeg hjem. Og så kom jeg hjem med min amerikanske mand, og så skulle vi finde noget at lave, og vi havde ingen penge. Og så startede vi en mexicansk restaurant, og den havde vi så i 22 år, og så solgte vi dem. Og så har jeg altid synes, at det her koncept er ret skønt, for jeg benyttede mig selv af det. Og der er det en meget stor industri. Okay, det samme? Altså... Det er så, jeg har så valgt at gøre det lidt mere voksent. Og undgå voksstudier og sådan. Lave noget som er et værksted. Man skal ikke være bange for at skulle male på gulvet, men man skal stadig være rart og hyggeligt. Så da vi solgte de andre butikker, så tænkte jeg, at hvis jeg skal nu blive, jeg vil være for gammel. Så det var det, vi gjorde.
Jeg hedder Cecilie Svejstrup Christensen, og ja, jeg studerer det her på Fyn. Og jeg hedder Anders Tybo, og jeg er ledig lige nu. Ja? Ja. Og hvad kender I til stedet herinde? Vi kender ikke ret meget. Jeg er gode veninder og har været i ledergruppe med en søster til en af dem, der har været med til at starte det op hernede, så vi skulle lige ud. Ja. Kender du stedet herinde? Nej, men som sagt, så er det igennem mødergruppen, at vi kender søsteren til hende, der er med til at lave det hernede. Ja. Nu har I været med til åbningen. Skal I ind og male senere? Vi skal i hvert fald have ind på et eller andet tidspunkt. Jeg ved ikke lige, hvor snart det bliver, men det skal da prøves. Det ser jo så fint ud og hyggelige lokaler, og det skal prøves helt sikkert. Ja, og hvad hedder jeres lille dreng? Vilhelm. Vilhelm? Skal Vilhelm med ind og male på et tidspunkt? Ja, måske når han bliver lidt ældre. Altså, nu var tålmodigheden ikke mega stor i dag, bare selvom vi ikke engang skulle noget. Så jeg tror, der går lige lidt. Men så skal han helt sikkert. Ja. Ja, jeg tænker, det er god julegavepotentiale. Vi har hørt, at man kan få lov til at lave fodaftryk og sådan noget. Det er jo måske en idé. Ja. Det kunne sagtens være. Ja. Hvis du kan sidde stille til det. Og jeg bor i Skibuskvarteret og synger i et kor, hvor vi har hørt, at der skulle være sådan en åbning af det her spændende sted i dag med keramik, og vi kender solisten, vi kan høre, der synger derinde. Og så blev vi enige om, det skal vi ind og se, hvad det er. Ja, og kender du, hvad kender du til stedet? Jamen, jeg kender ikke andet, end vi er vant til at komme på brændt igennem årene. Jeg har også været her mange gange med børnebørn og set udstillinger, og vi har også været inde og spise her, da der var en café her. Så, og nu åbner det her spændende sted, det skulle vi selvfølgelig ind og se. Ja. Også fordi vi nu kender solisten, der synger derinde. Så det er derfor, at vi er her i dag. Ja, og nu I har lige været inde og sidde lidt her til åbningen. Hvad synes du om det? Jo, men jeg synes, at det er så spændende. Og hende, der ejer galleriet eller værkstedet her, hun kom hen og hilste på os og gav os et glas champagne. Det er da fantastisk positivt. Det, vi synes, der er god stemning, og der er kommet flere fra vores kor. Okay. Og en, som vi sidder og hygger os sammen med. Og vi synes, det er en rigtig god begyndelse på det. Ja. Og synes, det er fantastisk placeret. Hun har været heldig med den placering, der er her. Fordi alle turister i byen kommer jo forbi brændt. Så vi håber, det kommer til at gå rigtig godt med keramikværkstedet. Ja. Skal I ind og male her på et tidspunkt? Det kan godt være senere hen. Det kommer an på, hvad det koster. Jeg hedder Birgitte Mikkelsen. Og jeg er pensionist. Nej, jeg har ikke arbejdet i mange år siden jeg var 60. Jeg var 60, og så bor jeg ude i også i Skibuskvarteret, ligesom som bolig. Kan lige snakke med? Ja. Okay. Og hvad kender du til stedet her? Jamen, jeg kender ikke andet, jeg har hørt om det, ikke også? Og fra de andre byer, hvor de har været, så har jeg sådan hørt lidt om det, ikke? Og hvordan det var, at det koncept, det der med, at man kunne komme ind og male, og så få det brændt. Så det var sådan lidt nysgerrighed. Ja. Kender du nogen, der har været inde og prøve det? Nej, det gør jeg ikke. Det gør jeg ikke. Altså, det har jo ikke været her i Odense før, så det er jo helt nyt her, ikke? Så, nej, det har jeg ikke. Ja. Og nu har du ligesom din korveninde været inde og opleve det her til åbningen. Hvad synes du om stedet? Nå, men det er jo et dejligt sted. De kan jo ikke have et bedre sted. Det er det bedste sted i Odense. Det er jo lige midt i hjertet her, ikke? I Odense, så det kan ikke være bedre. Jo. Det kan det ikke. Helt sikkert ikke. Det er rigtig fint. Det er noget, håber, de får succes med. Ja. Og skal du ind og male også på et tidspunkt? Det ved jeg ikke nu, men det ser vi lige. Ja, det ved jeg ikke nu. Ja, det er sådan. Det må vi lige se på først. Thank you.
Aarhus-butikken Creative Space, og er med herover og agerer som butiksbestyrer det næste stykke tid. Ja. Okay. Ja. Og ja, som du siger, du arbejder her. Hvordan er du endt i Creative Space? Jamen, det skete egentlig bare, at jeg så, de søgte på Facebook i tidernes morgen, da de åbnede i Aarhus. Og så synes jeg bare, at konceptet lød helt vildt spændende. Og den der måde, man kan komme kunden ret tæt på, den bliver ret grebet af. Mm. Ja. Og hvad er det, du synes, der er så godt ved Creative Space? Jamen, for det første, så er det jo et taknemmeligt materiale, man sidder og arbejder med. Og så synes jeg bare, den der ro, der ligesom er, og man kan være med til at skabe i en ellers ret stresset hverdag, det er virkelig fedt at være med til at give. Ja. Mm. Hvem er det, der kommer sådan et sted her? Det er alle. Altså, det er alt fra mor derude med sin datter. Det er de to veninder, der skal ind og hygge sig på caféen. Så er det kærestepar. Der er faktisk rigtig mange dates, der er inde og besøger os. Polterabner, teambuildings. Vi har virkelig en ret stor og bred målgruppe, vil jeg sige. Mm. Ja, okay. Ja. Kommer du selv herinde, når du har fri? Ja, er du ved mig. Jeg elsker at være her. Og alt vores service, det er malet af folk, der arbejder i butikken. Så ja, når du sidder og får en kop kaffe derinde, så er det noget, vi medarbejdere i Creative Space har lavet. Okay, det var jeg ikke klar. Ej, så det er jo vigtigt for os at øve os, så vi kan rådgive kunderne bedst muligt med teknikker. Og, ja. Ja. Mm. Og hvad er det egentlig? Nu er jeg lidt nysgerrig. Hvordan er det egentlig, det fungerer? Man kan male herinde, og hvad sker der så med det? Jamen, man kommer ind, og så vælger man noget keramik at male på. Så fortæller vi en masse om farverne, og tager folk godt i hånden. Så bagefter skal man ind bare sidde og hygge sig. Så går der 7 dage, så har vi brændt og glaseret keramikken, og så kan man komme og hente det igen. Mm. Okay, og foregår det i butikken, det her med i brændet? Ja, alt foregår i butikken, ja. Så har vi nogle søde glaserer, der står og tager sig godt af deres værk. Jeg hedder Henriette, og jeg er butiksbestyrer på Østerbro i Creative Space der. Og har arbejdet i Creative Space i 4 år nu. Jeg har lige startet som butiksbestyrer på Østerbro, så det er lidt nyt der. Ja. Hvad laver du her i dag? Jeg er med til at åbne, og lige nu fejrer vi det lidt. Vi kom her lidt tidligt for at lige tage slutspurten og få startet det hele. Så der var lidt meget at få styr på inden. Så ren og skær at få styr på hele butikken, og nu kan vi slappe af og nyde det at fejre, at vi har åbnet endnu en butik. Ja. Og hvad er det, hvad synes du, Creative Space kan? Jeg tror, det kan skabe ro for mange, og kan få folk til at komme sammen på en lidt anden måde, og hygge, helt klart. Der er mange, der bruger det som familiehygge, men også for at komme ind alene, og afstresse simpelthen, og sidde for sig selv, og ligesom have fokus på én ting, og fokusere på det. Ja. Det kan mange forskellige ting. Ja. Og hvad har du som baggrund egentlig, siden du endte der? Jeg har faktisk ikke noget sådan relevans for keramik på den måde. Jeg har studeret noget design og har bachelor i det, men det er egentlig ikke det, der har gjort, at jeg startede her som at arbejde. Det er mere bare interessen i, og med god kundeservice og være udadvendt og sørge for, at folk har en god oplevelse, når de er her. Det tror jeg gør rigtig meget for, at man ligesom bliver ansat. Så det er ikke den kreative del, der er en nødvendighed for at være her. Og hvor meget arbejder I sammen med Iben, som har grundlagt Creative Space? Ja, altså jeg vil sige, nu har jeg været her i 4 år. Da jeg startede, der var hun hele tiden i butikkerne og kørte rundt på gulvet og havde styr på det hele. Hvor hun ligesom stille og roligt kan lade ansvaret være til os, der er i butikkerne, men kommer hele tiden ind og er jo stadig overhovedet for alle 4 butikker. Så jeg tror, hun har rigtig meget at se til, men på den måde så får man hele tiden input fra, hvad hun har lavet i Aarhus, og hvad der sker i Odense, hvad kan vi også høre om i København. Og på den måde er det sådan hele, alle 4 butikker, forhåbentlig den 4 også, kommer til at sådan blive en samlet, selvom der er 4 forskellige lokationer. Ja. Når man kommer ind her, hvad er det så, man bliver en del af? Jeg hørte, der var noget med et fællesskab. Ja, altså det er sådan lidt en lille familie. Jeg tror, at det ville være et rigtig hårdt arbejde for mange, hvis ikke man havde det her personligt med sine kollegaer. Vi er rigtig, rigtig tætte alle sammen, og jeg er en lille familie, og er rigtig glad for hinanden. Det er ikke bare en arbejdsplads. Det er et sted, man ligesom holder hinanden og hjælper hinanden og træder til, hvad der er brug for.